Jeg vil starte med at forklare formålet for folkekirken. Deres hjemmeside, den er jo helt sikkert med, at de har, som vi kan se her, en masse nyheder, øhm, som jo er direkte for at informere. Som vi kan se her, blandt andet så bringer DR forkerte tal om dåb ud. Øh, jeg ved ikke, hvor relevant det er for alle, men det er vel relevant for nogen. Øhm, Udover det, så er der en masse læring, du også kan benytte dig af her. Og igen, det er jo også en form for information, at folk kan gå ind på den her side, og de kan lære dem selv, de kan lære deres børn, de kan læse om heroppe i menuen. Der kan de læse om troen, for eksempel. Bibelen, salmer, bønner, fadervor, trosbekendelser osv. Så det er jo altså formålet er jo at informere og give den her frie viden, som jo er utroligt tilgængelig på nettet, og det er den selvfølgelig også her. Den danske rolle i samfundet, jamen, det danske samfund, det er jo et kristent samfund. Det bærer ikke så stort præg af det længere, det kommer jeg ind på senere. Men det spiller jo selvfølgelig en stor rolle i samfundet. Og det kan vi se blandt andet, hvis vi går op her i menuen. Og så går vi ind på om folkekirken. Og så går vi ind på for eksempel sådan noget her som økonomi. Det tog lige et øjeblik. Altså, det er jo hele folkekirken, den spiller jo en rolle i og med, at deres egne tal siger, at det er 78% af Danmarks befolkning, som er medlem af den danske folkekirke, og det vil altså sige, jamen, så har de jo også det her store ansvar for eksempel at sørge for, at folk bliver begravet og bisat. De står for kirker, skulle jeg sige, de står for bryllupper, dåber, konfirmationer osv. I det sogn, som vedkommende, der nu er medlem, tilhører. En anden ting er, at folkekirken har årlige indtægter og udgifter på omkring 7,7 milliarder kroner. Det er jo en stor del, men hvis vi så også igen skal sige, at det er 78% af befolkningen, som betaler et årligt gebyr, en kirkelig skat, som jo kun er voksne, der gør det, så kommer det jo også op og bliver et højt tal. En anden ting, der gør, at det er en vigtig del og en stor del af samfundet, er også, hvis vi står om folkekirken og går ind under organisation, så kan vi se her. Udover der er sogn og stift og så videre, så er der altså denne her grafik over folkekirkens organisation. Og den sætter ligesom det hele i et lidt større perspektiv. Jeg kan lige zoome ind. Men her der har vi jo befolkningstallet i Danmark. Og vi vælger jo, hvem der skal i Folketinget, så det vil også sige, hvem der kommer i regeringen. Så har vi altså Kirkeministeriet i Folketinget. Og det er jo så også her, at jamen, det står også for økonomien, og hvor mange penge der skal deles ud til de forskellige sogne, de forskellige kirker, menighedsråd og så videre og så videre. Så altså, det er mange penge, der er med at gøre med, og det er som sagt også her, som vi kan se, at det er 78% af befolkningen, der er en del af, der er medlemmer af folkekirken. Så det har jo helt klart en stor del at sige i samfundet. Det bringer mig til spørgsmål C i opgaven, hvor at jamen, hele den her tegning, den kan man jo sige, eller den her opbygning af organisationen, den havde jo nok set en del anderledes ud, hvis vi går nogle år tilbage. Hvor at, jamen, så havde det nok ikke været befolkningen, der stod her, så havde kirken jo været øverst. Nu har vi det jo så sådan i dag, at jamen, det er os mennesker, der vælger, og vi vælger jo selv fra og til. Hvorimod, jamen, havde det været i en senere tid, så havde kirken jo ligget før
Folketinget også. Øh, og det er jo det, man kan se her. Men nu er det jo så rykket nogle grader ned. Det vil altså sige, at Kirkeministeriet ligger under regeringen. Og har altså i forhold til dengang mindre skulle have sagt. Det vil altså sige, at det senmoderne samfund, der har vi jo befolkningen her i Danmark, som går ind og vælger. Men så udover det, så kan man se her medlemmer af Folkekirken. De vælger jo så menighedsråd. Og så videre, og så videre. Og det, altså, det kører jo bare i en lang, fin, herlig kæde her. Kan jeg lige zoome ud. Så har vi jo også livets begivenheder her, som sådan, den er lidt langsom. Så har vi jo livets begivenheder her. Der er der dåb, konfirmation, bryllup og begravelse. Og det spiller jo som sagt også en kæmpe rolle i forhold til, at jamen, dem, der melder sig ind, de gør det jo for at have den her tryghed i, og med, at jamen, de hører til et sogn, hvad angår dåb, konfirmation, bryllup og begravelse. Og at det ikke er noget, hvis det er en begravelse eller en bisættelse, at det så ikke er, familien selv, der står for det, men at man faktisk har hjælpen af en kirke. Fra en kirke, undskyld. Og så tror jeg, at det var det. Ja, det var det.